alle sammen. Velkommen til vores første vlog her på Nat & David-kanalen, ikke Nat? Ja. Første vlog simpelthen. Der er sindssygt... Hold da op, der er modlys. Ja, der er mega mange af jer, der har spurgt, om vi ikke kan lave nogle vlogs eller et eller andet fra USA. Vi er simpelthen i USA lige nu, og det laver vi simpelthen, så... Jeg føler, jeg skal nyse nu på grund af solen. Nat, prøv at se bilen. Prøv at se bilen. Ja, prøv at se bilen. Igennem kameraet. Ja, vi har simpelthen lejet en mega lækker bil, så det er simpelthen en Dodge Challenger. Nat, du kan lige vise den. Det er bilen. Jamen, Nat, fortæl om motoren, fortæl om alt det der, du går op i jo. Ja, en V6. Ja. Den kører 8 par liter. Ja. Og 4 sæder, bagagebager og motor, 4 hjul, og den larmer. Hvad skal jeg ellers forklare om? Nat, så kan du forklare, hvor vi er lige nu. Hvad er der derom? Krater. Der er et krater. Hvad for en krater? Det var det meteorslag. Ja, der har været et kæmpe meteorslag lige her. Og prøv lige at se alt det her landskab rundt om, Nat. Alt det her. Der har været træer. Jamen, det er sådan en dinosaur-meteor. Og der er en lille beagle. En beagle? Det er en beagle. En beagle? Nå, men alt det her det er blevet udslettet af meteoren. Og vi skal nu op og se krateret. Og hvad skal vi senere i dag? Vi skal mere. Vi skal se Grand Canyon. Vi skal simpelthen se Grand Canyon. Så kom med os på oplevelse. Første vlog fra USA. Like videoen, hvis I gerne vil se flere. Subscribe, hvis I er nye. Lad os se, hvad det kan. Lad os se, hvad det kan. Lad os komme op til. Der er sådan et center her, man lige skal... Ej, der er musik. Det koster altså penge, Nat. Lad os komme derop. Så er vi simpelthen ankommet. Ikke Nat? Ja. Vi er herop. Kom, vi går over og kigger. Og vi har min far som kameramand. Prøv lige at se. Hvad siger du så, Nat? Sådan noget har jeg aldrig set før. Det er ret vildt, hva'? Det er altså rimelig stort, det her krater. Og der er bare helt stille. Fuldstændig. Ser du noget spændende, Nat? Godt nok lav. Ja, der er også en, der er højere herovre. Ja, det er til børn, den der. Prøv den her, Nat. Ej, gå væk, kan du prøve. Det kan man altså ikke se, David. Men det er altså ret vildt i virkeligheden. Det er meget langt, det lyder. Hvor lang tid var det siden, der skete? 50.000 år. 50.000 år siden. Og det var en meteor, der var 45 meter bred. Der ramte den der. Lige der. Det er ret vildt. Man kan komme ud og stå, Nat. Tør du gå derud? Ja. Wow. Oh, der er langt ned. Der er mega langt ned. Det er ikke tag pænt. Nej, det er ret vildt. Kæmpe krater jo. Der er en rummand dernede. En rummand? Det er egentlig en naturlig størrelse. Ja, der står en rummand dernede. Hvor er du på vej hen, Nat? Op på toppen, tror jeg. Op på toppen. Det er det højeste punkt. Jeg kan også se, hvordan det er. Ja. Det er godt nok langt omkring, der er sådan ingenting. Ja. Bum. Åh, wow. Må se udsigten ude ved siden af. Det er helt vildt. Der er bare ingenting i... Og så krateret der. Hallo. Du er bagud. Er det flot, Nat? Jeg står lige og optager. Du står optager? Hvor kommer der en helikopter? Er det et fly? Er det en fly? Er det en fugl? Er det bare Nat? Er det mig? Se. Er det bjerg? Det er flot, det her, hva'? Det er godt nok flot, hva'? Ja, det er vildt flot. Skal vi bare skal se bo der. Om vi skal bo nede i krateret der? Nej, bare her. Og bare her? På det hver morgen. Lige her. Ja. Solen her er meget i øjnene, og klokken er 8 om morgenen, er 9, 10. Vi får da ikke sol i øjnene nu, vi kigger væk fra solen, men alligevel så føler man bare, at der er sol. Ja, der er virkelig meget sol, men der er flot. Ørkenen. Mm. Men Nat, nu skal vi altså videre. Vi kommer aldrig tilbage til Danmark. Vi skal videre til Grand Canyon nu. Ja. Ja, så vi kører videre. Hej hej. Ses om lidt. Så er vi kommet frem, Nat. Ja. Til Grand Canyon, simpelthen. Nu skal vi se, hvad det er. Mm. Jeg har været her før, men det er vi ikke. Så ved du også godt, hvad det er. Ja, men vi kan ikke rigtig finde rundt. Vi skal lige finde over. Ja, vi er meget... Ja, men vi finder det altså lige. Det skulle være ret vildt. Vi glæder os. Der er stenen, Nat. Der er et eller andet specielt med den sten, jo. Hvorfor? Det kan jeg se. Det er en sten. Den står jo bare sådan... Hov! Hvad? Hvad er det? Hov! Hvad er det? Jeg sagde jo, hvad er det her? Tribes call the canyon home. Kæmpe hånd. Simpelthen. Vi skal derop. Nu er vi ved at være, Nat. Kan du se det? Wow! Hold da op. Det er flot, hva'? Ja, yeah. Men han har næsten ikke noget at sige sådan. Nej. Ej, det er altså vildt. Vi har taget billeder. Så der er vand helt dernede. Så løber floden faktisk. Ja, man kan godt se det her. Helt. Der går en flod der, og det er den, der har formet den hele. Det er det så ikke. Ej, det er istiden, må det vel være. Er det gode billeder, Nat? Ja, det tror jeg. Virkelig flot. Ja. Det vil glæde os til at se det her, hva'? Skal vi have et billede sammen? Mig og Nat, vi tager lige et billede sammen. Tænk, at vi har så smukke ting i verden, men vi tager det for givet. Det var klogt. Så synes du bare, Jeg ser hele vejen ned der. Hvad skal man kigge ned? Den der
kløft, eller hvad siger man sådan? Ja. Noget. Du snakker med den. Den er blå. Den er blå. Det er en due. Nå. Hvad skal vi nu? Vi skal kigge på kaffe. Vi skal have noget kaffe. Vi skal også kigge på kaffe. Nu skal vi også kigge på kaffe. Sådan er, så har vi fået kaffe, hva'? Ja, jeg prøver lige at få det her med. Hvad har du fået? Det er fordi... Du har fået chokolade? Ja. Jeg har fået en latte. Prøv lige at se her. Ta-da! En muffin. Og nu venter vi på min far. Men det har været hyggeligt heroppe, hva'? Helt vildt, det er så smukt. Det har været virkelig flot her. Det kan jo være, der er nogle af vores fans, der har været her før. Det kunne godt være. Måske. Så I kan skrive lidt kommentarer, hvis I har. Altså, prøve at være her. Det ved jeg ikke. Ja, men vi drikker lige det her, og så kører vi tilbage. Det er din muffin. Du skal lige forklare, hvad det er. Prøv at vise den igen. Så skal vi sige, hvad det er. Bare i kameraet. Det er en banankage. Men vi drikker og spiser lige det her, og så kører vi videre ned der, hvor vi skal. Det er simpelthen blevet en ny dag, ikke Nat? Ja. Og vi tager et nyt sted hen. Prøv at se, hvor vi er, Nat. Der hænger sko heroppe på en tankstation. Sådan en gammel tankstation. En øde tankstation simpelthen. Og så hænger der bare sko. Altså det er sådan en eller anden form for mindeting eller sådan noget. Måske til afdøde eller et eller andet. Der hænger i hvert fald sindssygt mange sko. Nat, skal vi hænge nogle sko op? Nej, jeg har ikke nogen at være med. Har ikke nogen, du er med? Nej. Men prøv at se alt det her. Der er virkelig mange sko. Der står alt muligt på dem her. Det er bare en masse navne og ting og sager. Nå, der er små babystøvler. Det er altså sødt. Der er en dukke deroppe. Det er ikke bare lang tid siden, de har sko på. Nej, det er nogle nye sko, eller hvad? Og så er der togvogn nede bagved, ser det ud til. Der er også mega mange togvogn der. Ja, der er togvogn der. Togvogn hele vejen langs her. Og så min far har gået helt derover. Men at det her, det er jo ikke det eneste sted, hvor der er sko. Fordi der skulle vist være et kæmpe hegn nede bagved, hvor folk bare har hængt. Altså det her gang 100 antal sko. Der skal vi lige gå over. Der er lige lidt gåtur, men vi prøver lige at hoppe derover. Når vi er kommet over til det andet, hvor hegnet er, Nat, der er virkelig, virkelig mange sko. Prøv at se alt det her. Altså, ja, og her, det er bare sko. Rigtig, rigtig mange sko. Men det er jo så en form for kirkegård med sko. Så dem, der ligesom er afdøde, der kan man komme herud og lægge deres sko og lige skrive en besked. Og der er det så en masse skograv. Det er lidt nøjere at gå rundt og tænke på det. Men vi skal ikke lige nogen sko, Nat. Jeg har ikke nogen, jeg kan ane. Nej. Jamen dig, far, har du nogen sko, du skal af med? Det er ikke. Nå, ingen sko med. Der er virkelig mange. Ja, virkelig mange tusind. Lidt mærkelig stemning. Ikke Nat? Ja. Nat, vi er kommet hjem igen fra USA, og der er godt nok lige gået en uges tid eller sådan noget. Og vi har lige været oppe at træne. Ja, simpelthen. Vi er lige kommet hjem fra træning, og vi har altså fundet ud af, at vi har glemt at lave en outro, men vi er kommet hjem. Det er ikke så godt. Men den kommer i hvert fald her. Hvis I godt kunne lide den her vlog her, hvad skal man så gøre? Hvad skal man gøre? Hvis man kan lide den her, så skal man like. Det må man meget gerne. Ja, skal vi lave flere vlogs? Jeg gør det, så gør jeg sådan her med min, så den lige bøjer. Sådan her. Ja. Smid en like, hvis I gerne vil se flere vlogs i hvert fald. Det er første vlog her på kanalen. Det er meget sådan en hyggevlog, så det kan være, I gerne vil se mere af dem. Det må I meget gerne. Subscribe, hvis I er nye, og så ses vi i næste video. Hej!